Takk. Flere talere kan jeg ikke se har meldt seg til debatten, og debatten er dermed avsluttet. Det foreslås at den foreløpige meddelelsen over rekommendasjonen 38-2012 om en nordisk krisepakke mot ungdomsarbeidsløshet tas til orientering. Kan plenarforsamlingen godkjenne dette? Svaret er ja. Vi går nå til en meddelelse om rekommendasjon 30-2012 om nordisk initiativ for innføring av avgift på finansielle transaksjoner. Første taler er samarbeidsminister for minister for nordisk samarbeid, den danske Manu Sareen. Vær så god. Tak for det. Nordisk Råds henstilling 30-2010 anbefalede de nordiske lande til i fællesskab at arbejde for at indføre en generel afgift på internationale finansielle transaktioner på både europæisk og globalt niveau. Nordisk Ministerråd og MR Finans sendte et svar, som behandles på denne temasession. Jeg skal kort komme ind på dette svar. De nordiske lande er involveret i de igangværende drøftelser i forskellige internationale fora, det være så EU, G20 og IMF, for at skabe stabilitet i de internationale finansielle markeder. Det er afgørende for stabiliteten, at indsatserne på de finansielle gennemføres globalt, i det markederne er indbyrdes tæt forbundne. Dette har været særligt tydeligt under finanskrisen, der ramte os i 2008 og 2009. De nordiske lande ønsker alle at skabe stabilitet i det internationale finansielle marked. I spørgsmålet om indførelse af en generel afgift på internationale finansielle transaktioner, er der ikke enighed blandt de nordiske lande om, hvordan de i fællesskab skal handle. Landenes stillingtagen til muligheden for at indføre et sådan gebyr er fortsat forskellige. Danmark vurderer, at en global finansiel transaktionsafgift bedst kan sikre en holdbar løsning. Danmark kommer på nuværende tidspunkt således ikke til at deltage i den forventede samarbejde om en afgift på finansielle transaktioner på europæisk plan. Danmark vil følge sagen i lyset af de praktiske erfaringer med det styrkede samarbejde. Hvis man kan finde solide løsninger på de nuværende udfordringer med en afgift på finansielle transaktioner i EU uden uønskede konsekvenser, er regeringen parat til at overveje sin stilling igen. Finland ser generelt positivt på indførelsen af en transaktionsafgift på værdipapirtransaktioner på EU-plan. Imidlertid har Finland besluttet at stille sig uden for en uddybning af EU-samarbejdet inden for en gruppe på 11 medlemsstater. Det skyldes, at en sådan indførelse kan skabe betydelig forringelse af beskæftigelsen og konkurrenceevnen i Finland. Island stiller sig afventende over for en generel skat på finansielle transaktioner, som i de fleste europæiske lande undersøger Island selv de bedst egnede specifikke instrumenter til at sikre finansielt i det islandske finansielle system. Blandt disse instrumenter, der primært har til formål at fremme den nationale finansielle stabilitet, kan gebyr på grænseoverskridende finansielle transaktioner indgå. Generel beskatning af grænseoverskridende finansielle transaktioner, der har til formål at fremme global økonomisk ligevægt, kræver global koordinering, der ikke synes sandsynligt inden for en overskuelig fremtid. Afgift på finansielle transaktioner kan have uventede virkninger, hvis de anvendes forskelligt fra land til land. Norge går ind for et videre arbejde med international med en afgift på valutatransaktioner til at finansiere globale offentlige ydelser under forudsætning af, at gebyret er implementeret globalt. Sverige er skeptisk over for en generel afgift på finansielle transaktioner. Udgangspunktet herfor er den vurdering, at den globale koordinering ikke er forestående, og erfaringer fra omsætningsafgiften på værdipapirtransaktioner i Sverige fra 1984 til 1991, som resulterede i, at en stor del af de finansielle transaktioner flyttede til udlandet. Tak for ordet.